Så byder jeg velkommen til erhvervsskolen chef Ole Christensen, Sparekassen Hundeland, som overrækker et rejselegat. Ja, og rejselegat, det går til en elev, som de sidste 2 år har været elev på fitnessinstruktørforeningen. Hun har været meget aktiv og engageret som elev. Gennem studietiden har hun arbejdet hårdt, koncentreret og leveret rigtig mange flotte opgaver og resultater. Og senest vil det netop overstået svendeprøve og hun bestået med et 10-tal. Med flere lejligheder så har hun optrådt som ambassadør for uddannelsen. I den forbindelse har hun udført et rigtig flot stykke arbejde med at oplyse og informere om uddannelsen. Fitnessinstruktøruddannelsen har rigtig stor glæde af hende, og hendes gode humør og hjertevarme. Eleverne på studiet til medstuderende har hun altid haft tid og overskud til, og altid været stærkt medvirkende til, at der har været et godt studiemiljø på uddannelsen. Legatet det går til Pernille Elvik, som er i lærer ved Fitness Master i Ulf. Tusind tak.